står her med Simon Blom efter kampen i dag mod Lemming. Simon, jeg vil lige starte med at høre, du banker målen ind efter at vælge her i livstiden. Hvad skyldes det, at du er i så god målform? Ja, det er ikke. Jeg får en masse gode bolde at arbejde med, og så det er jo bare at følge op på det gode arbejde, de andre laver. Ja, og nu hvis vi tager i forhold til forårssæsonen, og så nu her efterårssæsonen, jeg tror, at her i forårssæsonen der lavede du kun 6 mål eller sådan noget, og nu har du allerede lavet 8 eller mange nu er her. Ja, deromkring. Hvad er der forskel på dig fra forårssæsonen til eftersæsonen? Det er det, jeg gerne lige vil vide. Jeg synes, at vores spil det er lidt anderledes. Vi har lidt mere tålmodighed i spillet, og vi spiller ikke så direkte. Vi havde meget med at spille lange bolde op på mig, så skulle jeg forlænge, så kom jeg lidt ud af billedet med hensyn til at score. Mm-hmm. Så vi har lidt mere, jeg er ikke så meget i fokus for det, som gælder. Ja. Og nu har I vundet 3 kampe i streg her. Hvert dag går så godt. Det er en god skive ind i osv. Hvad skal I gøre for at bygge videre på den, skulle jeg måske spørge et sted her? Ja, det er svært at sige. Altså, jeg synes ikke, at vi vundet 3 kampe i streg, det er perfekt. Mm-hmm. Gode penge at få. De sidste 2 kampe har vi ikke spillet op til vores bedste, men det er jo bare perfekt, at vi kan blive ved med at kæmpe, og det skal vi i hvert fald holde ind i spillet, at selvom vi kommer bagud og måske ikke spiller så godt som vi kunne, så stadigvæk kan hive point hjem. Ja. Og så kampen her i dag, det er jo en noget specielt kamp. I er foran i første halvleg og kommer bagud 4-2 og kommer så tilbage igen. Hvordan oplever du kampen? Jamen det, ja, det er en meget mærkelig kamp egentlig. Altså, jeg synes, det de mål, vi lukker ind, altså, de virker meget modløst, eller der er ingen konsekvens i vores spil. Og så, jamen, så ved jeg ikke, så tror jeg bare, at vi heldigvis bliver ved med at pumpe på, og så dør det lidt til sidst, så lykkes det så at vinde. Var det fortjent nok i vandt i dag, synes du? Ja, det kan man jo sige. Altså, spilmæssigt ved jeg ikke, men det var altså i hvert fald et hold, som vi skal slå. Jeg synes, vi er meget bedre hold end dem, men spilmæssigt i dag spiller vi ikke meget bedre end dem, synes jeg ikke. Men vi bliver så ved jo. Ja. Lemming overrasker de dig. Var de bedre, end du havde regnet med, eller hvad? Nej, jeg troede faktisk, de var bedre. Jeg synes, det var meget dårligt, at jeg havde med. Simon, tak herfra, og vi håber, at du vil bygge videre på målvognen. Det var slet. Carsten Overgaard, I vinder 5-4. Prøv lige at tage en dyb indånding. I er bagud 4-2. Et godt stykke hen i anden halvleg. Hvordan oplever du kampen? Vanvittigt. Synes vi har godt styr på til at starte på. For os trykket de rigtige steder på banen, som vi snakker om inden, og kommer også i front, synes jeg er meget fortjent, skab og spil til at starte på. Men vi ved også samtidig, at der skal ikke meget til, og så er de tilbage i kampen, og man må sige, de scorer på det, de skal score på i dag. Så ikke bestået første halvleg, det får de også at vide i pausen. Og så tror jeg ikke, at jeg behøver at snakke om de første 5 minutter efter pausen. Så bruger vi bare frem, og så synes jeg sådan set fra fordi for 4-2, så sætter vi os igen på spillet. De bliver trætte. Vi fortsætter sådan, og falder ikke så meget endnu, for lettere ved at tilspille chancer. Og så set over hele kampen, så synes jeg, det er fortjent, at vi får de 3 point, trods alt. Ja. Nu de scorede 4 mål i dag, men inden kampen har de kun lavet 1 i 2 kampe, vil jeg mærke. Tager det jo en gevaldig blunder ned bag. Hvad har du sige til det? Ja, men det er også det, vi snakker om inden at lave forsvaret. Når man laver de fejl, så koster det bare det svære hver gang. Om det er så et udtryk for, at de er usikre, eller at vi som hold er usikre, ikke får dæmmet op og får løbet dem godt nok retur, det er selvfølgelig svært at sige, men i hvert fald ikke bestået, at modstanderen får lov til at score 4 gange. Slet ikke som hold her. Hvad ser du af positive momenter i spillet, udover at I selvfølgelig kommer tilbage efter 4-2? Jamen, netop det, at vi kommer tilbage, synes jeg er opløftende, at vi får vendt skuden bagud 4-2 mod et hold, vi formodentlig skulle slå. Så er presset på vores skuldre, og det synes jeg, at vi håndterer fint og flot. Simon kommer godt i gang op foran, men også en Glenn Lægaard træder i karakter i dag. Så generelt synes jeg, det er opløftende, at vi på trods af, at vi laver rigtig, rigtig mange fejl, så er vi trods alt hele tiden klar på at etablere et nyt pres, og så på den skud. Ja, og hvad så Simon Blom? Nu nævnte du selv, at han spillede godt i dag. Jeg mener, han scorede 3 mål i dag og kom fremad og startede her i sammen med 8 kasser og de første 5 kampe. Hvad har du sige til ham? Jamen, en anden del var med for at score mål. Simon havde svært forår. Det var han også godt selv klar over, var lidt nede i en dag.
rejse sig her i eftersæsonen, og han viser jo lige netop de takter, som vi så dengang, hvor vi var for C4, en mand, man bare ikke skal give noget plads. Altså, det er klart, selvfølgelig har han også en chance, og man kan ikke score på alt, man har. Men han er der for os, når vi har brug for det, og det er en vigtig egenskab for en angriber. Og hvad med Lemming? Var de som forventet i dag, eller havde de mere at bidrage med, end vi har regnet med? Altså, de kommer med det, vi regnede med. Altså, selvfølgelig er det et godt hold. Det er også et TR3-hold. De overlevede også sidste år i den anden selvbord bygge. Ja. Så vi vidste jo godt, at selvfølgelig kunne de spille fodbold, hvis de fik lov til det. Det fik de for store perioder i dag, for slet ikke lukket ned. Så jeg synes også lige en smule vores fortjeneste, at de får så meget spil i dag, som de gør. Altså, vi er slet ikke gode nok, og vi er for mange med grammer dag. Ja, og inden kampen gør, der snakker vi om, at en sejr her, det kunne måske være noget der ville være med til, at man sikrede overlevelsen i C3. Tror du det her, det var næsten overlevelse? Eller skal vi lige... Ja, altså, lad os tage en kamp ad gangen, og jeg ser på, hvis Lemmingen de fortsætter med de her takter, de skal nok få de point, som kan gøre det spændende i bundstriden, og vi kigger trods alt stadigvæk nedad. Ja. Det er vi nødt til. Oven for sådan en kamp her, så vil det være omsomt, at du begynder at snakke om, at vi på trods alt ligger godt til. Carsten, stort tillykke her med sejren. Tak. Vi står her med Michael Sauerberg efter foran lige vand. Dag vandt 5-4 over Lemmy. Michael, hvordan oplever du kampen? Altså, vi kom okay fra start. Kom foran 1-0. Tror jeg, gør ikke det? Jo. Og så kom, altså, det er 2-2, og spiller af helvede til, og så aftaler vi i pausen, at nu skal vi fandme have gas. Kom bagud 4-2. Hvad går du galt lige der, kom efter pausen? Jamen, jeg ved ikke, om vi ikke er klar, eller hvad fanden der sker. De får nogle dumme mål, nogle forsvarsfejl, og hele holdet hænger ikke sammen, og vi kan ikke aflevere bolden til hinanden, og det hele er sådan galt, og så scorer vinder så heldigvis 5-4. Ja, og I får de tre mål der på 20 minutter, eller så hvor meget det er. Hvad er I kommer tilbage i kampen? Hvad er det, der gør det? Ja, vi har noget optur lige. Vi har fået to sejre, trækker det hjælper selvfølgelig på det. Vi tror på det, og vi ved, at vi kan vinde, og Lemming er heller ikke det bedste hold, så det var et hold, vi skulle slå. Ja. Og hvad med dig selv nu igen i dag, der her i publikum favorit, der er det jo højt til. Du er godt spillet hele tiden. Hvad skyldes det? Er det i god form? Eller? Ja, det er i god form, og jeg synes, jeg bliver ved med at kæmpe, selvom det ikke går så godt. Og, ja. Og hvad med jeres holdsform her? 3 sejre i streg. Kan I bygge videre den på den næste lørdag, hvor jeg har 2 til? Ja, det bliver svært at slå i gravebande 2-1, men vi giver en chance, og så ser vi, om vi kan få 3 point mere. Michael, stort tillykke med sejren her i dag. Ja, tak.